Hvad fanden skidt det der? Ja. Hej, her sidder jeg. Fandme varmt henne. Hvorfor han har jeg også taget en jakke på? Hej sammen og velkommen til. Det har jeg sagt mange gange. Og det er simpelthen fordi, at i dag... Eller det er egentlig ikke derfor, men det er egentlig bare fordi, at i dag... I dag er der noget, okay? Det er, at jeg faktisk er lidt syg. Så hvis jeg lyder sådan lidt så er det faktisk, at min hals er helt smadret. Og en anden ting, det er, at... at jeg har fødselsdag på en måde, og det har jeg ikke sådan rigtigt in real life, men på nettet har jeg lidt. I dag, den 28. oktober, for 10 år siden, der startede min fætter den her YouTube-kanal, som I ser lige nu. Og det er fandme vildt at tænke på. Jeg går klar over, 10 år, det er fandme lang tid siden. Der er 100% mange af jer, der ser med lige nu, som er 10 år. Prøv at forestille jer det. Det er fandme vildt. Det er mange år tid. Det er meget... det er lang tid siden. Jeg har ikke rigtig forberedt sådan noget-agtigt til det her. Det er 10 år siden, at Stubelågårds blev lavet. Det blev lavet i princippet af min fætter. Men jeg sådan... det er faktisk mest mig, der sådan... Han lavede en kanal, som jeg egentlig bare sådan overtog fra ham, agtigt. Fordi han lavede 2 videoer, og så den tredje der var jeg med. Og så efter det, så lavede vi egentlig bare videoer. Og så lige efter det, så lavede jeg egentlig bare videoer helt frem til... til nu, og det er vildt at tænke på. Vi startede ikke fordi, at vi tænkte, nu skal vi fandme bare være kæmpe YouTuber, fordi det kunne man ikke. Man kunne ikke være det i Danmark. Jeg tror, de største på det tidspunkt var nok Smosh i Danmark. Eller ikke i Danmark, men altså sådan... Jeg tror, den største var Brian from Denmark i Danmark. Eller også så var der Robin Kaja eller sådan noget, eller Kulhal Halvorsen. Det er så... Der er sikkert en... Altså jo, det er så lang tid siden. Men det, vi lavede allermest til at starte med, det var... Shuffle-videoer. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske den dans. Så hørte man hardstyle og dansede til musikken. Vi startede ikke fordi, at vi tænkte, nu skal vi bare være kæmpe YouTube-stjerner. Eller hvad fanden man kalder det. Vi startede egentlig fordi, og jeg har sagt det mange gange, men jeg har også været her i lang tid til at fortælle den. Så I får den lige igen. Vi lavede videoer, fordi at så kunne vi vise vores familie, hvad vi gik og lavede, når vi var til familiefest. Og sådan, så rendte vi ud og legede, eller var sammen, eller sådan. Hvad fanden kalder man det? Det ved jeg ikke. Dengang der legede man, nu hedder det at være sammen. Kan du være sammen? Men dengang der lavede vi en masse videoer. Jeg elskede at filme alt, og jeg elskede at tage billeder og alt. Og så smed vi alle videoerne op på en YouTube-kanal, Stubelågårds. Den vi sidder på lige nu, okay? Men det udviklede sig stille og roligt, og selv lige pludselig så var der nogen, der så med, og så var jeg sådan, what the fuck, det er ikke en fra min familie, det her. og så har det bare stuck with me. Og dengang, der var det fandme, altså jeg kunne love for, at man var fandme mærkelig i skolen, hvis man gik og lavede YouTube-videoer. Der er mange, der fortæller mig, at de godt kunne tænke sig at lave en YouTube-kanal, men er bange for, hvad klassen vil sige til det. Sådan er det med alt, hvis der er noget, man godt kunne tænke sig at lave, så skal man bare gøre det, så skal man være pisse ligeglad med, hvad andre de synes. Og det er det eneste tidspunkt, jeg faktisk i hele mit liv har været ligeglad med, hvad andre de tænkte, fordi at det er noget, jeg har dyrket mega meget, og så skulle jeg heller ikke... Og så skulle jeg... Så gør det også meget, at man bare sidder inde på sit værelse, og så klipper, og så bare lægger dem op, og så er der ikke rigtig noget... kontakt med omverdenen. Jeg tror, man skal huske på, hvis man føler sig sådan lidt weird i klassen, og man måske gør nogle ting, som de andre ikke gør. Det kan være YouTube-videoer, det kan være... ridning, eller de ved ikke, men noget som jeg har tænkt på, nu når jeg er blevet ældre her og sådan, alt det der skete dengang med folk, de sagde nogle mærkelige ting, fordi man nu ikke var ligesom dem. Du ser dem ikke mere, så det er lige meget nu. Eller det er det ikke helt, hvis det selvfølgelig er gået en rigtig meget på, men håber, jeg ved ikke, jeg kan ikke forklare det. Men det er simpelthen 10 års fødselsdag i dag. Jeg synes, det er vildt at se, hvad der er sket. Altså sådan, for det første så har jeg haft alle hårtyper, man overhovedet kan. Kort hår, pop hår. Og så har jeg haft langt hår, farvet hår, og jeg har mødt så mange forskellige mennesker. Altså sådan, jeg har lavet en masse videoer med mine fætter, jeg har lavet videoer med mine gamle venner, jeg har lavet videoer i folkeskolen med nogle nye venner, og alt muligt. Jeg har lavet så mange ting. Det er 10 år, hvor man bare har lavet videoer på den kanal. Og hvis det skulle være rigtigt, så 13 år i alt, fordi jeg havde en YouTube-kanal før det også. Så det er så mærkeligt at tænke på. Det er det halve af mit liv. Det var lidt nøje at tænke på. Der gik det lige op for en, man bliver lidt gammel nu her. Og i løbet af den tid, så starter man ud med at lave sådan nogle små mærkelige videoer, hvor man sidder i en bil og rocker med til noget musik, eller hvis man sidder og spiser nogle frugter, eller bare sådan generelt lever sit liv og går på efterskole, møder venner for livet. Der har været så mange opture, der har været så mange nedture og fucking mange følelser
inde i det her forløb. Jeg tror stadig, altså jeg tror ikke sådan 100% at det egentlig er gået op for en, hvor mange der egentlig ser med. Og ja, det er det, jeg sådan, det er det, jeg har, jeg tror også, det er det, jeg kan få så nøje over nogle gange, sådan, at der er så mange, der ser med. Og du kender ikke nogen af dem. Dengang der var YouTube også bare en helt anden, altså sådan, det var en helt anden tid, hvor folk de sådan var lidt mere sammen om tingene. Vi snakkede på Skype hver eneste dag og skrev med hinanden hele tiden, fordi at det var også alle de mærkelige i klassen, der lige pludselig havde noget at gå op i-agtigt. Fordi jeg gad ikke at spille fodbold, jeg havde fodbold, jeg havde stadig fodbold, og jeg havde faktisk også bare sport. Altså tiden den går jo videre, folk bliver ældre, og der sker jo hele tiden noget i samfundet, kan man sige, som gør, at det ikke er det samme. Og så må det være med altid, eller altid, sådan vil det være med alt, altid. Men jeg vil bare sige tusind tak til jer alle sammen. Tusind tak til alle mine venner, som har kunne holde mig ud, at jeg har stikket et kamera op i hovedet på dem. Jeg er fandme ikke stukket nogen andre steder, så hovedet, det var helt lidt... Ja. Og så vil jeg sige tusind tak til jer, fordi at det er jeres skyld, som... Det er jer, der har gjort, at jeg faktisk kan blive ved med at lave de her videoer, og det er jer, der bliver ved med at se dem. Og det er jeg sindssygt glad for, fordi at det gik fra min familie og venner til lige pludselig sindssygt mange i Danmark. Det er første gang, jeg nogensinde i hele mit liv faktisk er stolt over en ting, som jeg har lavet. Dengang jeg gik i folkeskolen, det ved jeg også, det har jeg snakket om før i min video, hvor jeg græder. Men jeg har ikke haft så meget selvtillid altid. Og lige meget, om man har, lige pludselig har en masse, der følger, altså ser med på en YouTube-kanal, så det er ikke fordi, at det bliver boostet af den grund. Så i folkeskolen, der fik jeg at vide af min klasselærer, at jeg ikke blev til en skid. Og det troede jeg sygt meget på, og jeg tror også, det har været med til at, sådan at gøre, at jeg har været meget usikker på alle de ting, jeg har gjort som ældre, også bare med alt det her YouTube. Det jeg gerne vil sige, det er, at I skal bare lave det, som I brænder for, og så være pisse ligeglad med andre, de synes. Man skal gøre det, man har lyst til, og så skal man have det rigtig sjovt med det, mens man laver det. Det er det vigtigste. Key of life. Hyg dig. For helvede. Ha' det fedt. Men inden jeg lige siger farvel. Fuck. Jeg gider ikke det her, men jeg tænker, at jeg bliver nødt til det, fordi at i alt den tid, jeg har lavet YouTube, har folk spurgt efter, om jeg ikke vil vise de der skide shuffle-videoer, jeg lavede back in the days med min fætter og mig. Så nu når, at vi alligevel har ramt 10 år og 200.000 subscribers, så tænkte jeg, ved du hvad? Hvorfor ikke? Fuck. Jeg kommer godt nok til at slå lyden fra, for det hele lort er bare fyldt med copyright. Det her, det er sådan, jeg ved ikke, altså, der, ej, det er så grim at se mig stå der og danser. Nå, værsgo. Ej, der er simpelthen så mange. Ej, det er Frederik. Okay, jeg ved ikke, om Frederik han er lidt ligeglad med. Okay, der kan, det var for lidt for sent nu. Men se, han er sådan en lille knæk, der også bare står der. Og så kan du se der, pop for hårdt på et papfars pige. Nej, det er op. Papfar, humør, sokker, G-star, bukser, energy belt, ID armbånd her. Så, og mit pophår, det er mega Sonic, det her. Det skulle have været blot, så kunne jeg være Sonic. Men på overvej, hvor sindssygt. Ej, alt. Uff. Det er altså ikke særlig rart, det her. Ej, jeg fandt de der ej, dem der løbebukser, dem eller shorts, det fandt jeg. Åh, se mig. Hvad er det for nogle effekter, jeg har puttet på, hva'? Sådan en lille bitte knægt, mand. Knægt. Altså, hvad laver jeg? Jeg tror bare, jeg trækker sangen ud. Kæft, det her det er virkelig creep. Det her det er sådan nogle af de videoer, vi lavede. Det her det er mig, og det her det er Frederik. Her er en gyser, vi har lavet. Den ukendte. Alt muligt shit. Altså, det er... Ja. Ej, hvor var jeg tynd dengang, hva'? We shot... Ej. Nå ja, så lavede... Ej, det her det er sindssygt creep. Det var sådan, så altså, shufflede vi sådan lidt rundt omkring på alle mulige ting, og det er bare så creep. Prøv at se det der. Se det der. Vi havde sko. Vi havde sko. Her står der kræde, og her står der binder. Det er det min, hvis jeg ikke kunne regne det ud. Og det er sådan, det havde vi på til vores konfirmation, det her. Det er fuck, det er creep. Bare sådan nogle to knæde, der bare føler den på hårdt. Og på overvej det. På overvej, hvor meget Benjamin, han er højere end mig. Han var sådan en kæmpe lang, sådan lang hyl. Are you ready? Cause we are. Ja. Det er stupid Ågårds. Altså, hvor mange gange skal det stå der? Altså, hvad fanden har jeg lavet? Ej, hvor er det creep. Der er Benjamin, mand. Fuck, det er sjovt. Nå, jeg viste faktisk også mig. Ej, hvor er det sindssygt akavet.
tusind tak, at du så med, og tusind tak til jer alle sammen, som har fulgt med i så mange år. Altså, det er helt åndssvagt. Altså, det er og forbliver surrealistisk, at en lille gut fra Holsted, hvor der bor 3.000 mennesker, lige pludselig har 200.000, der følger med i hans liv. Det er mindblowing, og det er under... Altså, det var slet ikke meningen, men nu er det sådan, det er. Jeg elsker at lave videoer, og jeg bliver ved med at lave videoer, indtil jeg ikke bliver ved med at lave videoer. Men jeg har simpelthen lavet YouTube-videoer i 13 år, og ja, det kan godt være, at vi lige kan nå 13 mere. Det finder vi ud af. I hvert fald tusind tak for med, og igen tusind tak til min familie, mine venner, og ikke mindst alle jer sammen. Tusind tak. Nu skal jeg kaste op, fordi jeg har ikke meget kreer over det før. Okay. Skal jeg ikke? Hvad skal jeg egentlig så? Det ved jeg egentlig ikke.